Hej til YouTube, velkommen til en ny video. Dengang skal vi reagere til endnu en officiel teaser-trail. Dengang er det Smile 2. Jeg har ikke fået set etteren endnu, men jeg har hørt, at det skulle være sådan en rimelig sådan en interessant film. Så det kan godt være, at jeg ikke kommer til at forstå noget af det her. Selvfølgelig, det kan også godt være, at det er bare sådan, at... hvad kan man sige, at, at det er nogle nye sådan, personer, vi kommer til at følge i to om, hvor den er smilemonster eller smilesygdom eller hvad det nu er. Er gået over til en anden person det, eller til en anden person, der skal være cursed med det der. Det er jo ikke til at vide, men det kan godt være, at der er noget her i, som jeg ikke helt forstår, så det beklager jeg sådan lidt på forhånd. Men som sagt, så har jeg hørt, at den første film skulle være meget fed, i hvert fald der er mange, som der taler så meget godt om den, og så også mange af de der creepy, hvad kan man sige, smil, der er, det er som der har været lidt over internettet, eller lidt over Facebook og sådan nogle ting. Jeg ved også, hvis jeg tænker til Facebook, eller en del af internettet, som, hvad kan man sige, var over det hele, fordi det var sådan, så populært det var, med alle de der mærkelige smil og så videre. Så det skal nok blive interessant, hvad der kommer til at ske i toeren i hvert fald. Jeg ikke, det var sådan helt, så vidt jeg kunne huske fra traileren til den første, så var det bare sådan, en person, vi følte, der var lige pludselig, at folk smiler, og så ved jeg ikke, om de dør, eller hvad der sker, det kan jeg ikke helt huske. Eller om de nævnte det i traileren. Jeg tror måske også, der har været nogle små klip her og der med det, som jeg har set, men det kan jeg så heller ikke helt huske. Så. Men jeg tror bare, vi skal bare give det et go i hvert fald, så ser vi, hvad der kommer til at ske her. Kan vi... Gør det her. Sådan der. Alright. Jeg håber, I er klar, fordi det er I, så er I nødt. Go. En god sang. Okay, på mig selv lige fra. Det synes jeg ikke, jeg husker fra. Så på den første dag. Something really crazy is happening to me. I keep seeing this face everywhere. You witnessed a death. Now it's latched onto you. That's a pretty cool shirt you got. Yeah. Want me to sign it? Okay, jeg forventer noget, det måske et eller andet, det kan være, når man ser det, når filmen udkommer. 2. oktober. Meget fint. Passende, når det er en gyserfilm. Interessant. Jeg synes i hvert fald, det virker, som om der er lidt mere brutalitet her i forhold til, hvad jeg kan huske fra, da jeg så traileren til den første film. Hvor... Fordi det mener jeg ikke, at de viste, at folk de får den der smil på, at de begynder at slå sig selv ihjel. Men det kan godt være, at det er det, der sker i filmen, og så er det det. Fordi den her hovedperson virker også til at miste forstand, ligesom... Jeg husker også, at hovedpersonen, eller jeg går ud fra, at det var hovedpersonen, fra etteren af, som er også blevet sådan sindssyg i hovedet af alle det smileri, og ikke aner, hvad det ene og det andet, og så videre, så... men ja...
Men i hvert fald, det er meget creepy i hvert fald, det virker som om, at de kører lidt på den samme creep-skala, som de gjorde med det etteren, fordi jeg synes også, da jeg så traileren til den første, så synes jeg også, det var sådan lidt creepet lidt ud. Ja, det er sådan med de der creepy smil, de har, så... Men ja, det må jeg jo lige se, se til. Jeg må simpelthen ikke få set etteren, inden jeg får set toeren i hvert fald. Fordi det kan godt være, at de har en connection til hinanden, selvom det virker ikke til, at... det helt gør, fordi jeg tror, at hovedpersonen var en anden og så videre, og det virker som om, det er en ny person. Så er det. Men jeg tænker i hvert fald, at jeg vil... Ja, som sagt, så er det jo noget, jeg skal have tjekket ud på et tidspunkt. Ja, måske jeg lige klippet ud min kat for lidt, lidt larmen og det. Men ja, som sagt, så er det jo noget, jeg vil... prøve at tjekke ud og håbe på, at jeg kan få set en eller anden inden toren udkommer, for jeg synes faktisk, det er sådan et spændende koncept. Fordi da jeg nu klippede væk derfra, så kunne jeg så se, at der var den her filmteori-video omkring det er et monster. Så det er jo sådan en koncept, spændende koncept, men man ser ikke monsteret, man ser den kun, når den har overtaget et menneske. Og hvor de så gør alle mulige skøre ting, så ja. Så det er i hvert fald meget spændende, og så selvfølgelig også det der creepiness, der er til det, og den der sådan... med smilet, fordi de åbenbart altid skal smile, hverken et monster har overtaget dem, eller hvordan, eller hvad det egentlig præcis er, form for et væsen. Men ja, og så selvfølgelig med det, at hovedpersonen er paranoid og alt det der, fordi det kunne jeg så også huske lidt af, for da jeg så til den første film, at personen virkede til at være meget paranoid og alt det der omkring med det der smil der, og det virker også til, at det kommer til at ske her, så det virker som om, de kørte meget den samme stil igen, men selvfølgelig, hvis det er broke, don't fix it, som man siger, ikke? Så det kan være, at det kommer til at fungere fint igen. Selvfølgelig, det kan også godt måske ende lidt med, at det måske bliver lidt for en form, men det virker som om, de prøver at gøre lidt anderledes, man gør det lidt mere, man kan sige, lidt mere voldsomt måske, og lidt mere sådan, hvad kan man sige, evig, og lidt mere spænds, eller hvad man kan sige, så ja. Yeah. Men nu må vi vente og se på i hvert fald. Jeg vil i hvert fald lige se et eller andet. Forhåbentlig får jeg set en eller anden, inden toren udkommer, fordi så kan jeg ligesom simpelthen det bedre compare dem, fordi en trailer, fordi når man bare ser en trailer, så kan man ikke rigtig sådan gøre justice ved det, fordi traileren viser jo kun så meget og så videre, så. Men jeg tror i hvert fald, at jeg vil bare stoppe for den her video her, og fordi jeg har ikke rigtig så meget at sige, så jeg tror, jeg vil sige, som sagt, så vil jeg slut den her video af, så jeg i hvert fald sige tak fordi du så med. Hvis I kunne lide videoen, så giv en gerne like, kommenter også gerne ned, hvad I synes om videoen. Ja, det var bare lige en kat, der larmer. Hvis I kunne lide videoen, jeg har social media nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at følge mig der. Og hvis... nu har jeg fucket det helt hårdt. Og kommenter også gerne ned, hvad I synes om den her trailer her, om I regner med, at I skal se den. Har I set 1'eren? Glæder jeg til at se 2'eren? Eller venter I på, hvad folk siger omkring filmen, når den udkommer? Før I laver jeres John Smith eller et eller andet. Men i hvert fald, for eksempel gerne jeres mening om det ned i kommentarfeltet. Og hvis du kunne lide, hvad du så, og godt kunne tænke dig at se flere videoer fra ham, så tryk på den røde subscribe-knap. Og hvis du også til at lytte, kan du også prøve at tænke mine andre videoer på min YouTube-kanal. Det vil jeg sætte meget stor pris på. Men ellers, så vil jeg meget gerne sige tak fordi I så med. Jeg håber, vi ses igen i min næste video sammen. Hej hej!